Så Morgan, nu er det dig. McDonald's, han er din. Nå. Fanden med vildt det der. Får lige dem her på, going for cuffs. Det var jo... Goddag og velkommen til tankservice. Vi tanker biler for folk i dag. Vi tanker biler for folk. Det er jo simpelthen venlighed. Det er velgørenhed. Det er simpelthen... Hvor er det slukket? Var det sådan dig, vores idiot? Nøj, løb ind for satan. Okay, jeg har den nu. Stop mig! Fandme nok! Det kan jeg godt fortælle jer! Her er det kraft! Tag den. Tag den. Ja, det er mig. Hvad så? Ja, da. Har du hørt, at jeg har taget drama-klasser og sådan noget? Ja, et sekunder. Prøv lige. Jeg snakker lige med Sæk. Hvad er der? Har du hørt, at jeg har taget dramaklasser? Jeg er rigtig god til sådan noget drama nu. Kom dem op med hænderne nu, mand. Jeg kan fortælle jer, mand. Jeg skal derhjemme med at åbne op for den Hvad er det for? Jeg tror bare, vi skal køre igen. Giv os noget privat, for fanden. Hvad sker der? Hvad sker der altså? Kan I stoppe det ikke engang i? Kom ud og kør toget. Hvad sker der Ja, altså? op med hænderne. Hænderne op. Hvad fuck sker der Vend altså? jer Hvad rundt. sker der? Ryggen til, ja. Hvad sker der her altså? Kraftedeme, der sker altså. Hvad fanden er det? Nå, så der. Vi bor ikke på Forum. Nå, så der. Hvor så der bor I så henne så der? Sjæren, kan du give adressen til det værksted der? Is Det er Customs. for lange nosser, mand. Customs så der. Hvor på Forum er det? Det er ikke på fucking Forum, mand! Hvad er det nu? Staten hedder ikke Forum! Er det dig, der siger sådan, skal jeg være lede? Så kloroform og håndjern kan gøre meget ved det problem der. Ja. Det vil jeg lige overhøre. Ja. Det vælger jeg jo at smide under kategorien tortur, og det er jo egentlig ulovligt. Er det ikke? Nej, det tror jeg faktisk egentlig ikke, det er. Nå, jamen så er det lige bare. Så det vil jeg gøre. Nej. Det er jo ikke helt tortur, for hun ved jo ikke noget af det, når hun får kloroform, kan man sige. Okay. Det er jo kun Men nu kan vi jo social godt, nu kan vi jo godt op med Pillbox tage mange prøver og konkludere mange ting ud af de prøver. Jamen, hun kan jo ikke sige nej i den. Okay, nu stopper vi. Nu bliver det sygt. Okay, Ja, jeg tænker det er sygt. at... Ja, altså tortur i sig selv er i hvert fald ikke ulovligt. Ja, Det kan jeg sgu godt forstå, Beth. Så Beth, vi kunne ikke lige hurtigt... I er syge i hovedet. Det er der flere, der har gjort Det var op for på at flere. sige, I har... Prøv at dude. Dude. Søn. Okay, dude. Søn. Der er ikke nogen her til dude. Nå, okay. Ja, Godt til at være dramatisk. og egentlig på, hun skal lige have lidt mere. Skal. Ja, er der så. Hvad sker der? Hvad er det for noget? Ja, hvor Er du i igen, der gang var... med at skære kylling, eller? Nej, jeg er i gang med at lave nummer lidt. Se det. Hold lige kæft. Hold lige kæft. My fire, the one desire, believe when I say that way. Nothing but a cat eater. Tell me why. Okay. Det er kendt. Så der det lidt de så der. Hvad så, mand?
Så der, den TF, så der, hvad koster den? Så der. 200.000. Så der. 20.000, så der. Nej, det kan ikke lade sig gøre der, men der er 0 for lidt der. Mamma! Så der, mamma, der er en, der har bidt det selv, så der. Okay, mamma, jeg holder kæft. Jeg må ikke snakke med dig mere, så der. Nej, jeg vil bare sige, det er KM der, så må du gerne der, mand. Mamma, det er KM. Au, mamma, au. Ja, jeg ligger på nu, jeg skal ikke være med til børnevold, mand. Krat, det vil slutte din fucking lorte, Claus! Fedt. Ikke længere, ikke mellem der. Sidder der bagefter. Det er fuldt i gang, mand. Oh my god. Du glæder dig. Oh my god, det skete ikke. I will mind control you. Drive off the cliff, drive off the cliff, drive off the cliff. Vi ses. Der er fucking bestemmer nede i mine celler. Er der nogen, der er i tvivl? Overhovedet? Det skal jeg bare vide. Stop med det der derovre. Ja, det tænker jeg nok.